Når den sidste tønde olie om få år er hentet op fra Nordsøen, er det sidste udkald. Vi må og skal erkende, at vi er blevet et videnssamfund. Verden omkring os har indset, at det er viden og humankapital, der bliver fremtidens afgørende konkurrenceparametre. Og de har sat kapløbet ind. Det bliver et kapløb som i en Indiana Jones-film, hvor vi kommer til at løbe hurtigere og hurtigere hen over en hængebro, der er ved at forsvinde under os, samtidig med, at vi planlægger vores næste træk. For hvem møder os på den anden side, og hvilke våben skal vi trække for at klare dem? Vi skal ikke bare skynde os, vi skal skynde os intelligent. I dag kommer vi for sent ud på arbejdsmarkedet. Og vi har i mange tilfælde ikke de kompetencer, som erhvervslivet efterspørger. I den anden ende udgør efterlønnen et massivt dræn i arbejdsstyrken. Vores høje skatter betyder desuden, at der ikke er nogen stor, knasende gulerod forbundet med at tage en lang uddannelse og bagefter knokle for at få den brugt i vores korte tid på arbejdsmarkedet. Alt sammen udfordrer det grundlaget for vores videnssamfund. Der er ikke et enkelt snuptag, som øger mængden af kvalificeret arbejdskraft i Danmark, men der er meget, der kan bidrage til at styrke den humane kapital. Hvis man forestiller sig, at danske børn startede i skole 1 år tidligere, på samme måde som i en række andre lande, vil det på lang sigt øge arbejdsudbuddet med over 30.000 personer. Hvis vi afskaffer efterlønnen fuldt ud, vil det skaffe 10.000 vis flere personer i arbejde og give en besparelse, der svarer til de samlede udgifter til at drive landets universiteter. Hvis vi indretter vores taxametersystemer, så universiteterne tilskyndes til at uddanne flere studerende af den slags og med den kvalitet, der skaber mest værdi, så er vi godt på vej til at øge væksten. Forandring i dag, vækst i morgen.